cross. Didn't even get to cross. Det var da lidt overdrevet. Overdrevet mig. Jeg har da ikke spist 4 poser chips på en dag, halvanden dag. John, reporter, Mokum TV. Vi er pisse stive. Og jeg sidder og råber, FISSE! Det er John fra Mokum TV. Jeg vil foreslå dig, at du skifter spor. Nej, jeg synes, det er fint nok. Nu skal du høre, hvad jeg vil foreslå. Du siger straks nej, så er du et lukket menneske. Nå. Starbucks kaffe er godt i maven. Oh, action. Oh ja. Pisse stiv. Jeg er på vej ind til København. Se, der er altså 10. Det er rigeligt. Jeg bliver så hurtigt fuld. Jeg kan ikke tåle at drikke. Så er mange af der der. Der er sgu rigeligt. Taxa. Jeg har taxa ude på bakken. Gifte mig med mig. Det ved de ikke. Ingen piger vil gifte sig med mig. Gen 9 er der velkomst på med rektor. Jeg skulle være startet på studiet i dag. Der er indskrivning fra 8.30 til kl. 9. Og der er velkomst kl. 9. Så jeg tænker mig her. Kl. 9 vil jeg lige sige sko for til studie nummer 20. Det er simpelthen lønningsdag i dag. Min pension er kommet. Goddag. Du har nogle dejlige grillpølser. Sådan lang grillpølse kan den være i en fransk hotdog. Det kan jeg tro, den kan. Start to be a bit drunk. I have withdrawal 2000. Og jeg læser engelsk helt op på forskningsniveau. Sour cream and onion. I see that you want to use Slovak. Is that correct? Nej, no for helvede. Oh no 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 no. Oh stupid. Ja, kommer i hvert fald sat på. Ja, men det er også derfor, jeg prøver. Jeg spiller ikke idiot. Det kan godt være, at jeg er en ærlig idiot, men jeg spiller ikke idiot. Jeg er pisse træt af lømpe. 10 år har det bare været Lyngby, Lyngby, Lyngby mig i røven. Det vil ikke være dårligt med lidt kokosolie og massageolie, så... Abonnenter. Abonnenter. Inder. Vi kan også kalde dem inder. Abonnenter. Abonnenter. Her. Det er abonner her. Jeg bruger ølen til at skylle munden. Dejlig baronessauce her i. Dejlig baronessauce her. Au. Det er varmt. Ja. Det spiser vi selvfølgelig også i. Og jeg også kan lige spise. Kageks. Pizza smager lige så godt, om der er købt kontant eller kredit. Så øl er for børn, så også voksne mænd, vi vil have de hårde. Hej, ved du hvad, I skal ikke sidde og råbe hernede. Det har jeg sagt, jeg ikke vil have. Jeg har sagt, jeg ikke vil råbe. Kan I se, hvem der er her? Ved du hvad? I kan godt gå med jer eller ringe efter politiet. Gå med jer. Jeg inviterede nogle piger på øl, men de skred. Så jeg sidder her med tre fad. Ja, man kan dele. Jeg tror ikke, der er ikke nogen vennelister sådan på YouTube. Jeg ved ikke, hvordan man kan dele.